Hej med jer derude. Her sidder Mads Heitmann og Lauke Kær. Vi kommer fra romhatten.dk, og vi skal lave nogle romvideoer til jer i dag. Eller en romvideo i hvert fald. Vi skal til gengæld lave tre anmeldelser i den her video, hvor vi skal igennem nogle forskellige aftapninger fra Vin & Vin i Aalborg, noget som er blevet flasket specielt til dem. Så vi skal altså igennem nogle forskellige rom, som kommer vidt forskellige steder fra. Og ja, dem giver vi så nogle ord med på vejen. Og vi, ja, lad os da prøve det. Vi anmelder dem. Ja, og fælles for de her rom, det er jo, de er en del af den her serie, der hedder Skipper Clement Rom. En serie på fire rom, og jer, der er gode til at tælle, vil jo lige hurtigt kunne se, at der står tre rom foran os. Det er simpelthen fordi rom nummer 4 er givetvis ikke udgivet endnu. Nej. Vi starter ved aftapning nummer 1, som er den her flotte, høje flaske her. Rommen, den kommer fra flere forskellige steder. Det er en blanding af Jamaica, Trinidad og Barbados. Kender derude vil jo kunne genkende flasken lidt som værende en flaske, som bliver brugt meget af Plantation. Og det er også fordi, det her simpelthen er en Plantation-aftapning, flasket specielt til Vin & Vin, som altså så er en del af den her Skipper Clement-serie. Og det er jo Vin & Vin i Aalborg, som har lavet en Skipper Clement-serie, som sagt. Og det er jo fordi, Skipper Clement jo lidt er sådan en aalborgensisk, eller i hvert fald nordjysk helt, som her i 1500-tallet var leder af et bondeoprør. Manden blev senere halshugget og parteret. Meget makabert, nok. Meget makabert her i 1500-tallet. Det er givet de samme, vi ser på flaskens label. Yes. Køber man flaskerne her, jamen, så får man faktisk hele Skipper Clemens historie, så det vil vi ikke kede jer med i dag. Men er man lidt historieinteresseret, jamen, så kan man jo samtidig med, at man kan nyde en lille rom, så kan man altså få, få lidt historie. Savnet, ja. Ja. Men altså som sagt, den første flaske her er en Plantation-aftapning. Trinidad, Barbados og Jamaica. Mm. Det lyder jo lovende. Ved 40%. Ja. Ja. Det er jo ikke første gang, vi ser Plantation-aftapninger, hvor man ligesom tager blend af forskellige øer her. Nej. Vi har jo Jamaica, som mange sikkert kender derude, som en det her sådan lidt esterholdige. Så har vi noget Trinidad, og det kan jo være forskellige ting, men Trinidad er jo for eksempel øen her, hvor vi kender Caroni. Det er ikke sikkert, det er Caroni her højst i dag. Højst sandsynligt ikke. Det kan jo være Angostura ja. Også. Det er højst sandsynligt noget Angostura, men altså, men Trinidad rom, og så Barbados, som er det her sådan lidt kokos, lidt mandel, bananagtige, som nok bliver brugt til sådan runden det her lidt Jamaica-funk ja. Lidt af. Så det bliver spændende ja, at prøve. Ja, det er jo et klassisk blend, ikke? At man tager nogle lidt lettere typer, og så smider man lidt Jamaica-rom i, for ligesom at give lidt mere backbone og lidt mere struktur. Ja. Så Plantation er jo kendt for, at når rommen kommer til Frankrig, Plantation er jo et gammelt konjakhus, som har det her rommærke Plantation, så har de det med at søde det en lille smule, ligesom man gør i konjak, med deres helt specielle fadlagrede sukker. Og det plejer jo at give en, jamen, det plejer at være rom med lidt backbone, men som så er sødet lidt af for ligesom at hvad kan man sige, afrunde smagen. Ja, balancere. Smagen. Ja. Så som regel, altså Plantation er jo kendt som værende et super romhus, så må ikke vi får noget lækkert her? Forhåbentlig. Det dufter dejligt. Det dufter ikke noget, der gør nogen for træde, men det dufter rom. Det dufter. Jeg synes, det dufter meget af Barbados. Ja. Det synes jeg umiddelbart er det, der slår mest igennem. Ja, det kunne godt være det, der ligesom har. Ja, at det er hovedkomponenten. Ja. Jeg kan sige, at de her forskellige rom her, de kommer i nogle rigtig fine trææsker, som falder fra hinanden, ja. Hvis man har brugt vold til at åbne dem. Men ja, det kan man sige. Og så kommer der ved hver flaske, som sagt, den her lille... Og en lille skattekort. En lille historie omkring Skipper Clement. Det skete i de dage. Det skete i de dage i december engang. Så får man altså lidt snak. Og ja, det er så historien, der følger med. En lille skattekort. Så kan man jo læse den op for ungerne, mens man selv drikker sig fuld. Men mindre er der alt for meget vold i. Ja, men det er jo halvt sukket. Nå, det er rigtigt. Så må man tage den sidste historie, den skal man så lige gennem, til de bliver voksne. Altså, næsten den dufter hindbær-agtigt, den her. Ja, der er sådan lidt syrlig frugt i hvert fald. Ja. Ja, spændende. Lidt kokos og lidt vanilje. Skal vi skåle? Ja, lad os prøve. Ja. Relativt sød. Ret sød i munden, men det synes jeg alligevel, den har sådan lidt... Der er noget alkohol, jeg gik på. Alkohol, den går tørt ud på en eller anden måde. Uden at være... Den er ikke tør. Nej. Et
udmærket glas. Altså den har lidt krydrede noter der til sidst, ikke? Ja. Men ja, forholdsvis tilforladeligt glas rom. Det er jo ikke, vi er ikke helt oppe at spænde buen sådan helt, men altså. Ja, det er flasker, der ligger mellem, jeg kan ikke huske hvor meget det er, men det er mellem 400 og 500 kroner. Så det er det prisleje, vi ligger. Ja. Jeg synes, det er meget, meget let rum. Det er det. Jeg fornemmer ikke rigtig Jamaica. Der er ikke, det er ikke powerhouse Jamaica. Nej, nej, overhovedet det ikke. Er, det spiller en meget subtil rolle. Måske det giver lidt i næsen, at det har lidt frugt. Ja. Men nej, jeg tror, det her det er en Barbados rum med en lille smule... Trinidad og Jamaica. Ja. Mm. Ja. Udmærket. Altså. Udmærket, ikke noget, der får meget på flyve. Nej. Den er rimelig anonym. Spiller lidt på de søde tangenter, uden at være for sød. Jamen, det er rigtigt. Den er der, hvor vi sådan lidt bolsjagtig på sødmen. Jeg kan godt sådan have fornemmelsen af, at jeg sutter på et Werther's original. Ja, okay. Det er jo ikke sådan så skidt. Udmærket. Nå. Men altså det er udmærket, ikke noget, der er højt flyvende, men, men det er... Men det var Skipper Clemens rum nummer 1, ikke? Jo, ja. Det må det være. Og så hopper vi videre til 2'eren her. Skipper Clemens rum nummer 2. Ja. Hvad er det for en rum, Mads? Og det er så til gengæld et samsurium af rigtig mange forskellige ting. Det er for det første et blend bestående af rom fra den Dominikanske Republik. Ja. En Solera lavet rom, som har lavet mellem 12 og 18 år. Derudover så er der i rommen blandet rom fra Barbados, Jamaica, Trinidad og Guyana i, som igen, altså alle de her forskellige komponenter har en alder på mellem 6 og 12 år. Så vi ligger i de her mellem 6 og 18 år i forhold til. Altså fra beskrivelsen så vil vi gætte på, at det er en Barbados rom, nej, en dominikansk rom, ja, hvor der så er blandet en smule af det andet i. Er det ikke sådan, du læser det også? Jo. Der er sødme for alle pengene. Alle er penge. Ja, det er der godt nok. Den holder også 40%. Jeg synes, det dufter sådan lidt af... noget dominikansk, jeg har fået før. Ja, men den har det der... meget fløde karamel. Sådan lidt oliver-agtig... Ja, det er sådan lidt oliver-agtigt. Smoothness. Ja. Men fløde karamel og... chokolade og... Igen så er jeg over på de der sådan lidt halsfyrlige bær. På en eller anden der er navbær i. Der er navbær i, ja. Hvor vi er i Nordjylland. Er det det, så må man hellere. Så måske, jeg synes, den dufter en lille smule af cola. Du kan godt se, hvad du mener. Ja. Sådan, måske ikke Coca-Cola, men de der vingummi-colaer. Mm. Ja. Ja. Ja, eller cola-isen. Skub op isen. Åh, ja. Ja, der er faktisk lidt der. Ja. Nå, lad os prøve. Ja, lad os prøve. Skål. Der er noget andet sukkerniveau inde i Plantation. Det kan tydeligt smages. Den er jo ligefrem tykflydende. Langt mere fedmefyldt i munden, ja, ikke? Det er jo et decideret sødt rum. Det her er decideret sødt rum. Det her, det er dessert rum. Ja. Det er... ja, det er det. Og... er det overgjort? Ja, det er det jo nok en smule. Altså... her er vi jo derovre, hvor det bliver mere en dessert, end det bliver en spiritus. Og har den kroppen, der måske kan, hvad hedder det, give modspil? Nej, det synes jeg ikke, den har. Det smager jo stadigvæk over om, men det har bare ikke, ligesom det der saft og kraft til at holde imod. Den er sådan lidt ubalanceret, ikke? Jo, det synes jeg. Det bliver sådan en... det bliver lidt en kvalm fornemmelse, synes jeg. Det er ikke de sødeste rom, min husker har smagt. Nej, det er det ikke. Men det, den er, lige, den det er sådan klassisk oliver sødme fuldt, ikke? Ja. Uden at have det der sådan krydrede kompleksitet, der ligesom bakker det op og siger, okay, det gør ikke noget, du er sød, fordi du har, du har hjemme og væk noget smag. Det synes jeg, den mangler lidt. Mm. Altså til kaffen, ja, det smager jo ikke. Det smager jo ikke dårligt. Det er jo ikke det. Men det smager bare heller ikke. Det er jo ikke nogen stor oplevelse. Det er en rom, der vil gå rigtig fint til julebordet. Ja, det synes jeg. Ja, jo, men altså. Hvor man alligevel sidder og snakker rundt i fyldte chokolader og... ja, ja, præcis. Alt muligt konfekt. Ja.
Jo, og det er jo klart, altså det er jo ligesom champagne til kransekagen. Det dur ikke, fordi det er alt for tørt. Så det her... Hvad mindre du køber en demisæk champagne? Jo, ja. Det, ja. Men det gør du ikke. Det er der jo ikke nogen, der gør. så det er jo, det er jo dessert, det er til chokoladen, det er til... Ja. Synes jeg til gengæld, nu kom vi så til rom nummer 3, og det her, det er jo en rom, der kommer fra Belize, som jo... Og hver mærke er, at det er 45%, det er flasket ved. Det er en Belize rom, som i alt har fadlagret i 10 år, hvor det sidste år er blevet fadlagret på brugte Madeira-fade her i Europa. Ja. Ja. Jeg synes her, der får man altså noget mere krydret duft. Ja, men Belize, det er også lidt en romland fra Travelers Distillery Belize. Men når jeg får Belize rom, så er det ofte meget krydret. Jamen, det er det nemlig. Det er sådan ikke helt hen af granada krydder, men det er sådan lidt derhen af. Jeg synes, der er en lille smule muskat faktisk. Der er lidt mild peber. Ja, samtidig med at du har vaniljen og... Der er vanilje, ja. Altså brændt sukker ja. Og... Men man kan allerede dufte de 45%, ja, ikke? Altså, der er lidt mere... Det har noget mere vildskab. Ja. Skal du prøve? Ja, altså, det, jeg synes, det dufter dejligt. Det dufter rigtig, rigtig fint. Godt. Ja. Der er noget mere smæk på. Det er stadigvæk en sød oplevelse, men der er bare meget mere. Klart mere. Meget mere smag, meget mere kraft. Mere bund i det. Ja. Ja. Det har noget... Det er krydderi, at de bliver ved med at sidde der, ikke? Altså, meget krydret. Ja. Jeg synes faktisk, at godt glas sådan semi-sød rom, så er det sgu egentlig godt. Ja. Stille og roligt. Ja. Men ikke, altså... Det spiller lidt på flere tangenter, ikke? Jo, det synes jeg. Har en lille smule sødme, har en lille smule alkohol, har en lille smule krydderi. Ja. Men spiller godt sammen, ja. Synes jeg. Det her, det er altså... Hvor de andre, det er... Eller ikke de andre, men den i midten. Vi ser den i midten, ja. Er det jo sådan, okay... Drenge, veninder, have et glas rom. Nå, det smagte fint. Kan vi få noget andet, eller kan vi få en mere? Hvor her, der kan man godt sidde lige og samtale lidt og sige, nå, jeg synes også, jeg får det her. Og man kan sidde foran pejsen med en avis, og det her rom, det varer lidt længere tid. Jeg synes hvor den i midten, den, ja, så er den væk, ikke? Altså, der var ikke det store samtale om den, men... Men her kan man altså godt lige sidde og dufte lidt til det, sidde og nyde det. Bestemt. Fedt. Fornemmer du Madeira-fadet, Lauke? Nej, det synes jeg ikke ret meget. Altså, hvis man virkelig ved det, så kan man måske godt finde sådan, ja, der er en lille snært af noget vinøs, det et eller andet, men nej, jeg vil aldrig have gættet det. Nej. Det kan være, at de jo kommer til at tømme fadet. Den er faktisk relativt tør. Ja, den går forholdsvis tør. Men jeg har lavet en sukkermåling på den, ja. Jeg er faktisk ikke 100% sikker på, at der er sukker i det der. Det kan godt være. Men jeg synes bare, den har mouthfeelen af at være sådan noget... Men det er ikke, den går ret tørt ud. Mm. Ja, ja. Hvis der er sukker i, så er det ikke særlig meget i hvert fald. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nå, skal vi kaste nogle point efter det? Ja, det synes jeg. Godt. Hvad synes vi om Plantations, eller i hvert fald Skipper Clement nummer 1? Flasket af Plantation. Udmærket, men jeg er bare ikke helt op at ringe. Nej. Eller jeg er overhovedet ikke op at ringe. Det er godt nok heller ikke. Det er sgu ikke. Det smager ikke dårligt, men altså det Plantation, de kan meget bedre end det. Ja. Det er et undermiddelprodukt af Plantation. Ja, det synes jeg. Det er... Bestemt. Det er... Altså for mig ligger vi et sted omkring 70. Jeg kan ikke huske, at jeg har fået Plantation, der smager så anonymt. Nej. Nej, det er meget Det smager overhovedet ikke dårligt. Det siger bare ingenting. Nej. Det vil ikke rigtig lege med. Nej. Så jeg laver de 70'erne. Ja, 72. 72 eller sådan 72. Noget. 72 til Skipper Clement nummer 1. Toren. Jeg kan se, hvad man har forsøgt at lave her. Man vil gerne lave et godt sødt glas rom. Jeg synes selv, at den ikke har kroppen til at bakke op omkring sødmen. Det er ikke balanceret. Nej, det er meget sødt. Det er meget sødt, så jeg synes... Altså, men det er jo ikke... Man skulle have gået efter nogle måske lidt tungere destillater i det her. Ja. Hvis du spørger mig,
specielt når du har rom fra Jamaica og rom fra Guyana. Præcis. Så måske har haft lidt tungere destillater, så destillater med mere smag. Og udover det også måske har bobbet den op til 45. Ja, 45 eller et eller andet. Fordi når du drikker sød rom, så er det som regel. Så giver det lige lidt ekstra kick og lidt mere balance. Det gør det. Ja, der skal lidt alkohol til ligesom at... Ja. Det mangler balance. Det synes jeg, det gør. Igen, det smager ikke dårligt. Altså, nej, der findes sød rom, der smager decideret ringe. Det gør det ikke. Nej, det gør det bestemt ikke. Men den har svært ved at finde ud af, hvad den vil. Ja. Vil den, være, ja. Den mangler balance, simpelthen. Ja. Jeg er på midt 60'erne. Ja, jeg vil sige sådan noget 67, tror jeg. Ja. Fordi det er ikke dårligt rom. Nej. Det er bare... Det er bare heller ikke godt. Nej. Enig. Så skal vi sige 67 til... Skal vi klæde nummer 2. Til gengæld. Så kommer vi til... Så synes jeg jo faktisk... Og 10 års release på Madeira og Finish. Og, altså relativt, så er det her jo fænomenalt. Fænomenalt, ja. Ja, det er ikke nemt efter så mange om. Men... Det er jo heller ikke... Altså, det er jo ikke 100 points rom, det er slet ikke der, vi er. Men sammenlignet, der er det her langt bedre glas... Synes jeg. Og jeg synes, det er så godt, at det ligger det er oppe i 80'erne. Det er det. Men ikke højt i 80'erne. Ej, på ingen jeg måde. Sige, mellem 80 og 85. Ja. Jamen, jeg tror, jeg lå sådan en 2-83. Ja. Altså, det er deroppe, fordi det er faktisk det er et godt glas. Mm. Det er bare ikke eminent godt, men altså til den prisklasse, der skal man ikke forvente mere. Jeg synes, til prisen er det et super glas rom. Det har nogle relativt komplekse elementer. Meget fad, faktisk. Ja, også rigtig meget fad. Okay. Jeg er med på at give dem 82. Ja, det synes jeg. Skal vi gøre det? 82 point derude. 82 point til Skipper Clement nummer 3. Ja. Og så må vi jo se, hvad 4 så bliver. Så glæder vi os til, altså... Nu er det ikke trip-trap-træsko. Det er trip-trap-træsko. Og så går det. Lad os håbe, det stikker af til den sidste. Der får vi en eller anden full power Jamaica på 65% og stikker af. Ej, lad os vente og se. Det bliver spændende. Det glæder vi os til. Godt fundet på. Mm. Skål for vin og vin i ålderen. Skål for ålderen. Det gamle hut. Hej derude. Kan I have en god dag. Ja. Hej. Hej.